Men nu er I vinder med at vinde kampen efter en tæt afslutning. Hvordan var det at vinde kampen? Det var fantastisk. Det var en god oplevelse. Jeg synes, holdet sine viser virkelig stor karakter til sidst, og vi havde jo snakket om at spille det her, som blev så spillet, den her taktisk til sidst, og vente med at tage et skud ind til det er måske 2-3 sekunder tilbage. Så det gjorde vi, og det var fantastisk, at vi vandt jo så kamp. Kampen var meget hektisk. Hvordan var den at stå på sidelinjen og se til, mens dommerne dømte lidt øst og vest? Det er aldrig svært. Det er svært at være en træner i den situation, men sådan er det. Det er spændende, og jeg var rigtig glad, at vi fik så meget ud af den her kamp. Jeg synes, vi har løftet os som hold, og vi viser også, at vi vinder nu den anden kamp i række eller på stribe, kan man sige. Så vi har startet fint. Det ligner, du er utilfreds med dommerne undervejs. Hvad handlede det om? Jeg vil helst ikke udtale med dommerne. Jeg må bare kigge på den her kendelse med ham at give tab og at skulle mine ord, fordi jeg tror faktisk ikke, at det rammer hovedet på målmanden. Men så er reglerne sådan, at hvis det er en mand mellem målmanden og spilleren, som tager det her sku, som er tab og at, så kan du ikke fløjte. Ja, men I vandt alligevel. Hvordan nu? 2 sejre, 2 kampe. Kunne det være meget bedre? Ja, men det er også, vi fik imod os kun 22 mål i sidste kamp, og nu er det 24, og det er meget, meget godt. Så det viser, at vi har godt forsvar, og vi fik også Emil i gang i anden halvleg, som har fantastiske redninger. Så det var dejligt at se ham også præstere på den måde. På sidste gang på udebane mod Skive, du tabte i sidste sekund. I dag vandt i sidste sekund. Hvordan var det, og det var omvendt i dag? Ja, jeg var ikke her sidste år, men jeg var bare rigtig glad, at vi vandt, og jeg ved, hvor svært det er. Jeg tror, det er svært for hvert eneste hold at komme her og spille. Næste gang, skal I komme lidt mod Skjern, lidt et andet hold end Lemvig i dag. Hvordan skal I forberede for dem? Ja, vi forberedes, kan man sige, på samme måde for alle hold. Eller vi analyserer dem, og vi laver en strategi i forsvar og angreb. Selvfølgelig er Skjern sådan en, i det her opgør, eller i det her kamp, er de jo favorit. Og jeg håber, men vi tror på os selv, og vi tror på, at vi får gode resultater, men selvfølgelig ved vi, at Skjern har et meget, meget godt hold. Et af de hold, Frederik, som ikke har slået i ligaen endnu i nyere tid, det er Skjern faktisk. Efter på lørdag har I så slået dem? Ja, det er alt muligt. Altså, vi tror på os selv, og vi kommer til at gøre alt, hvad vi kan til at få gode resultater på lørdag.